Hvad er YouTube? Hvad skal jeg lave? Hæ? Hold da min computer til. Hvad er det der? Åh, oh, nej. Det er mig. Oh, det er min første video uden for verden. Åh, jeg siger, min stemme var så lys. Det er ikke godt, det her. Okay. Okay, hvad sagde jeg lige der? Jeg forstod det ikke selv. Hey, den sjovløg, den tanning har jeg faktisk lige her. Bum. Som I kan se, kvalitet. Er det her HD? Hvordan kan det her være HD? Se lige det her kvalitet her. Ring til en ven. Okay, det gør jeg senere. Ja, det gør jeg aldrig. Bare så I lige ved det. Og så har vi min reol. Og hør lige den her lesbe der. Prøv lige at høre det. Åh, det er forfærdeligt, det der. Jeg læste for mere end der, den gang, jeg gjorde her. Ja, yeah. Det er for meget liv. Det er opdaget, når du ser hele resten af det sted. For eksempel, det var en god vejr. Nu er det sceneskift. Virkelig god. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg stadig har sådan en bitte små ting. Det var jo lige ikke lige sådan ting. Så jeg har stadig noget for, hvor det er, hvad jeg var. Okay, jeg tror, vi stopper herfra, for jeg ved godt, hvad jeg kommer til at ske nu. Okay, så den her video er en 37. Min sidste video har fået 16. Men så skal jeg lave den her igen. Kom nu, Marius, du kan godt lukke døren. Hej alle sammen. Ja, så skal vi have lavet at filme. Fint. Ja, her så er vi i dag her på mit værelse, så jeg kan føle til lidt mere. Okay, her har vi så mit gamer setup. Og her er min stol med min pude, jeg selv har syet. Og så har jeg min mus. Og det der. Og så har vi min terning. Skal vi se hvad jeg så? Tag initiativ. Ja. Det gør jeg nok senere. Og så har jeg min reol. Ja, lidt for mange bøger, det ved jeg, når du kommer til at se resten. Som for eksempel her. Ja, jeg forstår ikke, hvorfor jeg har sådan nogle bitte små ting. Men det er bare for, at jeg ikke lige smide ud. Jeg har faktisk nogle ting, som jeg har haft lige siden jeg var 3 år. I. Og så. Og ja, YouTube, det er så ejligt for i dag. Ja, jeg fik aldrig en rigtig slutning til den her video, så nu laver 14-årige mig det her. Så jeg håber, I kunne lide den her video. Like, subscribe, og vi ses på næste fredag. Men lige, det lavede jeg engang lige engang. Nå, sygelig tid. Det her gør jeg aldrig igen, fordi at jeg har ødelagt min barndom. Og jeg føler mig virkelig cringy, så. Nå, i hvert fald, hvis I kunne lide den her video, like, subscribe. Og lige for at sige, det her var min 201 video. Ja, det er en slags efter, jeg havde oplevet en anden video, men jeg gider ikke sende nogen. Så hvor fejrer 200 videoer, laver vi den her video. Hvis det her giver nogen mening, ikke? Og i hvert fald, like, subscribe, og vi ses på næste fredag.